Hej alle sammen, og velkommen til kantinen. I dag der er det dagen, hvor vi skal optræde og lave et stort show. Så det er vigtigt, at vi får noget ordentligt at spise. Lad os lige se, hvad det er, vi får. Her er der lidt tun, lidt fransk brød og sådan lidt. Yes. Er det godt også? Meget. Lækkert. Et æg. Noget kød. Som jeg ikke kan få op. Og så er der også altid lige sådan noget i sådan en gryde her. I dag er det vist kajsup. Og så er der også noget kylling. Så er der stor salatbar herovre, hvor man kan få det salat, man har lyst til at få. Nu tror jeg skal hen og spise. Ses i aften.